Hvordan føles det for dig at skulle afsted nu? Nu skal jeg ikke til at gå ind i det. Jeg er dig meget. Du lyder meget ked af det, og så ja, meget til mig at se. Hvordan føles det for dig at skulle sende din kone? Jeg føler lidt det samme, kører det, og er lidt stress på de ting, som jeg nu er skidt med også. Det er svært for hende, at jeg er væk fra barn. Ja. Der er fordi det er andet nogle steder at rejse væk fra hinanden. Det er andet end at være sammen i de sidste 10 år. Hun har to børn på 9 og 10, som er blevet meget ked af det over det her. Ikke? Og han har bestået prøven. Det eneste problem, der var med det, han har sagt, det var, at han ikke havde bestået sin danskprøve. Og den har han bestået nu. Altså, det er svært for mig og barn lige nu, i hvert fald, med det her situation. Der er fordi, der er ikke nogen, der kan passe mig, når jeg skal på arbejde. Og mit arbejdstid er sådan morgen og aften. Det bliver meget svært.